Simon spiller en flad aflevering i fødderne på Christian, der tager en retningsbestemt førsteberøring i en fremadrettet vinkel ind i kegleporten. Derefter sparker han bolden i mål. Hver spiller har 12 forsøg, 6 med henholdsvis højre og venstre ben. Der opfordres til, at første berøringerne laves med både yder- og inderside, men det er ikke et krav. For at bestå prøverne skal første berøring laves rigtigt, og bolden skal efterfølgende sparkes i mål. 6 gange for at opnå bronze, 7 gange for at opnå sølv, 8 gange for at nå guldet og mindst 10 gange for at opnå ulvemærket. En god førsteberøring er altafgørende som fodboldspiller, og man kan lave den med andet end inder- eller ydersiden. Her viser Lukas, hvordan man også kan tage en førsteberøring bag om sit eget støtteben.